Jeg manglede rammen for, hvad den her EP den egentlig skulle handle om, og hvad den egentlig skulle kunne. Og så finder jeg sådan en gammel note på min telefon, hvor jeg har skrevet sætningen, jeg har minder, ingen minder mig om. Og så kunne jeg bare mærke, at det var fuldstændig derfor, jeg havde brug for at skrive den her EP på sønderjysk. Det var følelsen af at føle mig meget alene i mine minder. Specielt de gode minder, som jeg havde brug for at holde fast i. Også da jeg så havde skrevet sangen, og den endte med at hedde Omvend Hjemvej, så vidste jeg også bare, at EP'en skulle hedde det. Mød Rikke Thomsen, den moderne singer-songwriter, der synger på blandt andet sønderjysk i Stjernetræf på DK4. Og i dag